Hej, mit navn er Claus Nielsen, og velkommen til Until Dawn, et gyserspil, som jeg har valgt at gøre til min lille personlige julekalender. Nå, jeg skal sige, inden jeg går i gang, jeg ved ikke super meget om det her spil. Alt jeg ved er, at det ligger stor vægt på sommerfugleffekten, hvilket vil også sige, at de valg, jeg tager i løbet af spillet, vil have enten et positivt udfald eller et drastisk konsekvens for, hvordan resten af spillet udvikler sig. Jeg ved, at alle deltagerne eller alle personerne i spillet enten kan dø eller overleve, det skal nok gå godt. Men fordi det er jul, så skal vi selvfølgelig have dem alle sammen godt igennem natten, går ud fra. Der er en grund til, at det hedder Until Dawn. Men nok dækken der, lad os komme i gang, inden Hayden Panettiere, hedder hun det? Åh, jeg er så dårlig til at udtale hendes navn. Nedstiger mig fuldstændig, så... Lad os komme i gang. Sommerfugleffekt. En lille sommerfugl, der flakser med sine vinger i dag, kan medføre en altafgørende orkan om få uger. Det var det, jeg mente. Den mindste ændring. Dine handlinger vil forme historiens udfald. Det er det, der gør, at det her spil, det er altså specielt at spille, fordi at de valg, jeg tager, er ikke nødvendigvis de valg, du vil tage. Det er det, der gør det her spil sådan et fantastisk let's play-spil, fordi alle historier vil være forskellige. Er en af mange muligheder. Hvor mange? Overvej dine beslutninger grundigt. Grundigt. Det går godt. Det var en af grunden til, at jeg valgte det som julekalender. Det, jeg så bare, at det var en flok teenager, der var fanget i en hytte, omgivet af sneklædte bjerge. Og jeg tænkte, hvorfor er det ikke en julekalender? Ja, så nu. Hej! It is not her fault that she has a huge crush on Mike. Hannah's been making the moves on him. I'm just looking out for my girl, Em. Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man. Hey, Em, I'm not anybody's man. Whatever you say, darling. Det er sådan en typisk 90'er gyser. Mike? It's Hannah. Hey, Hannah. Hey, Hannah. Hey. How are you doing? Hello. Hey, did you see that? Nope. Dad said it'd just be us this weekend. Josh? Åh, jeg spiller! Åh, okay, ja. Wow. Der er nogen, der har festet godt igennem. Stor hytte. Det ser fantastisk godt ud i spillet her, kan jeg sige. Instrukser. Se dig omkring ved at bruge den højre pind. Du kan undersøge ting, du glemmer. Samme flaske nok ved at trykke på her to og holde den ned. Undersøg genstanden ved at holde her to nede og bevæge den højre pind.
Jeremiah Craig siden 1794. 12 år. Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us all. Søskende. Hvad er der blevet drukket tæt? Samt siden, når vi så var. Hannah, you look so damn hot in that shirt, but I bet you're even hotter out of it. Oh! Come to the guest room at 2 a.m. 2 a.m.? Come to om natten. Jeg har sovet for længst. What did our naive sister get herself into now? Okay, så jeg er ikke Hannah. I got your note. Glad you can make it. Maybe we should start with a little, you know, making out, and see where it goes from there. Oh, hell yeah. No. Oh my god, she's taking your shirt off. What? Oh my god. Matt. Oh, I can't, my life. What are you doing here? Hannah. I'm sorry, Hannah. Hey, this is don't all gonna lie. Just a stupid prank. I'm gonna... You guys are jerks. Jeg bliver med at stå og filme. Hold kæft. Oh, det var jeg kæret. De nødte det ikke engang. De kunne bare se på dem. Vel med den høje pind. Vel hvad? Væk, Josh. Find andre. Josh virker som om han har drukket rimelig tæt, så jeg tror ikke han bliver nogen hjælp. Guys, there's someone outside. What the hell? What's going on? Where's my sister going? It's fine. She just can't take a joke. It was just a prank, Han. It was just what a did prank. You do? We just messed around, Beth. It wasn't serious. You jerks! Hannah! Hannah! So, should we go after her? You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike. Click on the ring to hang. Oh. Oh, shit. Quick time events. If you can. Hurtigt! Ah, tak. Nu skal trække ved. Det gør det meget nemmere at løbe. Fodspor. Følg fodsporene. Hvorfor må man følge lyden? Lad os tage en selfie. Hvorfor ikke? Oh shoot, den har brugt. Jeg skal også bruge den. Ah, okay. Hannah! Ja, jeg er allerede i gang. Ud at løbe før. Hello. Okay. Og hvad er det? Et dødstotem. Kan jeg sige det igen? Det tog hun meget afslappet. Hun ser en træstub midt ude i en skov, samlet op, vender om, kigger ind, får et syn om, at to mennesker kommer
frygteligt til skade. Og ligger lige så stille og roligt. Jeg har ikke set noget. Okay. Det er rimelig. Ja, hvad fanden var det? Drag? Hannah! Hannah! Hello? Det var hurtigt. Hannah! Oh my god, you must be freezing. Here, take my coat. I'm such an idiot. I'm so dumb. Brenda! Hannah, Beth? Uh-oh. Again, there are a few things I need to make sure you understand. Oh, der er noget, jeg forstår. You see, no one can change. Tog det forkerte valg, og jeg er nu i terapi. The past is beyond our control. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. To the future. I want you to remember this. I want you to remember this. As you play your game, every single choice will affect your fate and the fate of those around you. Men snakker han til mig som spiller? Okay. So, you have committed to commence with this game. This is significant. And I want to help you see it through. Aw, that's right. Sometimes these things can be a little scary. Even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Nej, du skal ikke spille sådan af mig nu. All right. We will start with a simple exercise. Men jeg kan ikke huske. Can you please pick up cards? Jeg kan ikke huske, hvad skuespilleren hedder. And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it. It is essential. That you answer honestly in order to get the most out of this experience. Okay. Ooh. Fed hand. En lade, en kornmark, hvor et fugleskramsel. Med en klo. So, how did that picture make you feel? Remember, be honest. Jeg føler mig hjemme, du. Jeg er fra landet. Det gør mig glad. Oh, that's good. In what way did it make you happy? Det virker bare så fredfyldt. Åh, jeg er fredfyldt. Fredfyldt. Ja, jeg er fredfyldt. Det der storbøsliv, det kan jeg ikke. Det er ikke mig. Interesting. It's interesting. So, would it make you happy to spend the whole week here, all by yourself?
helt alene. En hel uge. Jeg tror faktisk, jeg vil blive ensom på et tidspunkt. Jeg begynder lige paranoid og sådan. Ensom. There is a fine line between the peacefulness of solitude and the loneliness of isolation. This is something we need to explore further. Don't you agree? Nej. I'm afraid we're out of time for now. Åh, okay, lige pludselig. Until the next session, try to surround yourself. Du kan ikke lide at være alene, kan du? Tiden er slut. Makes you feel safe. Det er i hvert fald ikke her, så meget kan jeg da fortælle dig. Hvad er det? Skal jeg gå, eller skal jeg blive? Okay, så det var intro-sekvensen. Føler jeg træffede et dårligt valg. Fik to piger slået ihjel og kom i terapi. Hvor jeg fortalte ham, at jeg ikke har det godt med at være ensom. Today is the one-year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington. Annie Klein is in charge of the investigation. Thanks for having me, Marty. This is an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing. 1 year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm. Foul play. Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far. Something about that mountain seems to breed tragic events. More than you know, Marty. Thank you for joining us, Annie. With all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington. Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. YouTubers. All right. Well, hello, friends and fans. It's beyond awesome to have you guys all back this year. First off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. Remy Malek. Let's take a moment Bohemian Rhapsody. To address the elephant in the room for a second. Du har set den. I know, sat tid, gå ned you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, it means so much to me that we're doing this, and I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with each and every one of you, and just share some moments that we'll never forget. For the sake of my sisters, and, you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Han havde lidt dårligt på hans vej, indtil han fyrede den linje af.
tryghed i barometer. Der er ikke noget mere kynisk i Waters arsenal i barometer. Du skulle jo lade stå folk ihjel i det dårlige vejr. Sam, hans bedste ven. Flittig, betænksom, eventyrlysten. Okay. Jeg kalder hende bare Sam, for nu er jeg. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg udtaler Hayden Panettiere. Hello? Sam, det finder mig. Sam. Someone there? Okay, hvad laver jeg helt alene på til Stiens svigerfanstation? Du kan styre kameraet med den højre pind. Det vidste jeg godt. Det har jeg gjort hele tiden. Ah, man kan høre, hvordan sneen folder sammen under hendes sko. Det vidste jeg også. The gate's busted. What? The gate's busted to climb over. Damn it. Chris. From Chris, yo, how do I get there again? Alle meget fede detaljer, man har på den e-mail, man til sydlandet har fået bagpå, og brugt den som... Oh, Jesus. Let me in! Let me in! Der. Kravl op. Sikker, hurtig. Sikker, hurtig. Ej, vi kan godt lide Sam. Hun virker som. Hun virker som en god person. Så. Ligesom. Hun er den person, vi trykker alt for at holde hende i live, person. Klædre. Jeg ved, der ville ske, hvis jeg missede en af de her, og hun faldt ned og brækkede halsen, eller det der er værre. Eller værre at brække halsen. Men hvordan har det konsekvenser? Havde jeg andre muligheder for at redde de to søstre i starten? Hvad ville der ske, hvis jeg havde givet slip? Var jeg så blevet kidnappet af ham der manden oppe på bjerget? I don't know! Det der gør det så interessant. Oh. Nå, bevæg dig i kolet. Bevæg dig ikke i kolet. Oh shit. Oh, shit. Cutie. Hvis de er i tvivl om, hvad du skal, kan du se din aktuelle opgave ved at trykke. Woo! Åh, hvorfor har jeg karaktertræk? Og forholdsstatus? Ærlig, omsorgsfuld, sjov. Du kan godt bruge noget sjov. Modig, romantisk. Men ikke særlig sjov, ikke særlig romantisk. Ashley, Chris, Emily, Jess. Tvillingerne. Spor ikke fundet. 1952. Den mystiske mand. To tæmmer. Okay. Okay, så jeg kan se dem igen. Okay. Godt ved, godt ved, godt ved. Indigenous people and butterfly, for precise. Tribes who once lived in these mountains believed that butterflies carried dreams and prosperities of possible futures.
The color of the butterfly indicated the nature of the prophecy. Okay. Så sort er død. Rød er lige med fare. Brun er tab. Gul, det er hjælp eller vejledning. Og hvid er held og lykke. Okay. Så de lyse farver er gode, og de mørke farver er onde. For at gøre det mere simpelt. Undervejs i dine undersøgelser kan du finde totem artefakter, som samler, hvis du samler en artefakt op, og drejer den, vil du opdage en kulør tommerfugl og en foruddannelse om en mulig fremtid. Okay. Så de her totempæler er med til at guide mig til at træffe det rigtige valg, hvis jeg skal forstå det rigtigt. Vejledningstotem. Okay, så det var en fugl, der lander på en bænk, der er sned til med en mand bag et træ. Fremtiden er usikker, kun din valg kan afgøre, om profetien går i opfyldelse. Okay, så det er ikke engang sikkert, om det jeg gør, eller det jeg finder, er sikkert, og om det overhovedet går i opfyldelse. Wow, fantastisk udsigt. Graffiti. Wow, graffiti. The past is beyond your control. Chris? You here? Chris. Har jeg mødt Chris? Var han med? Til starten? Det ved jeg ikke. Max here, where are you? You're not in the bag, are you? Jeg skræmmer det lige ved, at han åbner. Ja, hun åbner bare hans hoved, der er i tasken. Wow! Luk tasken. Sagde mig ikke den person, der ville snuse i andre folks sager. En sommerfugleffekt vises, når dine handlinger er påvirket i spillets historie. Chris! Sam, hey, you made it! Hvordan har det konsekvenser for resten af historien? Forstår du, hvad jeg mener? Det, jeg valgte ikke at snuse i Chris' ting, hvordan påvirker det resten af historien? Chris er vild med Ashley. Metodisk, beskyttende, humoristisk. Oh, so, I found something kinda amazing. What? I'm not gonna tell you. You gotta see for yourself. Come on, it's this way. Where? Right around here. Gonna blow your mind. Mind. Eftersøgt plakat. Victor Milgram. Last known address, Blackwood Pines. Wanted in connection with a first degree arson offense. Arson. Okay, så det var ham med mailen, så det er ikke nogen grav eller sådan en ildsprudende bjørn eller på bjerget. Det var der ved. Indsamle spor for at løse mysterierne i Until Dawn for at bedre din chance for at overleve. Okay, så ikke nok mere, jeg skal være opmærksom på totempæler, men jeg skal også indsamle spor, så jeg kan træffe en bedre beslutning. Okay. Come on, look at these beauties. Beauties is not the word that comes to mind. Why is this even here? What do you mean? What the hell is a shooting range doing at the base of a ski lodge? Dude, have you ever met Josh's dad? Har du hørt om Will? Har du hørt om skiskydning? This is like Grizzly Adams or something. Wanna try? No, you go ahead, Grizzly. All right, here goes. Mit rette element. Det kan jeg finde ud af. Og skyde. Wow, nice shooting, Tex. All right, I'm bad. I'm a badass. I'm gonna go ahead and guess it was a wild case of beginner's luck. Nah, I don't think so, girl. Well, anybody and their brother could shoot a bottle that big, that close. No, jeg skyder ikke. Jeg skyder. Du får mig ikke til at skyde. Jeg niks. Nej. Nice shot. Hvem ville vælge at skyde igen? Exact. Hey,
Hey, sharpshooter, a ride's coming. Okay, så det hedder ikke konsekvens. Det er noget positivt udfald for, hvordan resten af historien udvikler sig. Men hvem vil vælge på skyde æren? Og hvordan har det effekt for resten af historien? Er det sådan, at fra nu af har jeg æren ned på min side, og han vil hjælpe mig resten af historien? Og hvis jeg havde skudt æren ned, ville en ærenopstandelse opstå og kæmpe imod mig. Det er definitivt weird coming back up here after a whole year. Yeah, I swear, the moment I got here, it all came flooding back. Here goes fast. Fantastisk udfald. Jeg tror faktisk, jeg vil stoppe her. Det virker som et meget godt sted at stoppe. Jeg er yderst interesseret i det spil her. Det virker som et fantastisk spil, som har utrolig mange ukendte faktorer til sig. Jeg glæder mig til at se, hvordan min valg får konsekvenser. Og hvad det kommer til at betyde for de personer i spillet. Og de sagde eller andet, det har jeg nok ikke lige af. Jeg håber ikke, det var noget vigtigt. Men som sagt, jeg vil spille det her resten af tiden, i hvert fald gennem december måned. Jeg håber selvfølgelig, du vil se med. Hvis ikke, bare ved dig. Hej hej. Men ja, håber du vil se med igen i morgen. Det gør jeg i hvert fald. Hej hej.